Vi skal nu i gang med at påføre mere på vores CV. Vi skal nu til at have noget erhvervserfaring med. Og det kan man bygge op sådan kronologisk. Sådan, så det man har lavet først, eller det man har lavet sidst, hedder det vel, ja, det kommer først. Og i 2008 til 2010 var jeg ansat ved elværket. Og man kunne så skrive noget mere, hvad nogle af de arbejdsopgaver, man har haft, og så videre. Det jeg godt kan lide her, sådan, det er, hvis man satte det ind i en tabel, og så har man meget mere styr over det på den måde. Så jeg vil slette det her. Jeg vil gå op og vælge her, at vi skal have en tabel med 3 rum den vej, og så kan vi bare fylde ned. Her, jeg fører bare musen nedad. Vi ved ikke, hvor stort det er. Vi kan altid, hvis vi ikke har nok af dem her, påføre senere. Nu vil vi ikke have printet alle de her streger ud på vores CV, så jeg markerer det hele. Og det gør jeg ved at starte med at trykke herop med musen, så holder jeg musen nede og kører ned til den sidste celle hernede. Og så går jeg op og vælger stregtype heroppe og siger, at jeg vil ikke have nogen stregtype på. Så forsvinder det hele, men vi kan stadigvæk se, hvor vi skal skrive. Så vi vil starte med at give nogle overskrifter til de her sådan, områder her, de her kolonner, vi skal bruge. Så her, der vil jeg skrive årstal. Jeg bruger tabulatoren til at gå hen til næste. Jeg kan også bruge musen, bare ved at trykke ind i den, så kan jeg skrive. Det er, hvor den står og blinker, det er der, hvor jeg kan skrive. Jeg vil have virksomhed. Og så vil jeg have arbejdsopgaver. Det er mine overskrifter. Jeg bruger tabulatoren. Sådan. Jeg bruger tabulatoren, fordi det er faktisk bedre at gøre det. Hvis jeg nu kommer herned, og jeg ikke har plads nok, jeg bruger tabulatoren til at skifte her imellem, hvor står den sidste. Hvis jeg så fortsætter med tabulatorskift, så kommer der bare et nyt areal hernede, jeg kan skrive på. Men lad os starte med her. I 2008 til 2010, der var jeg ansat i en virksomhed. Det var ved elværket. CESU. Og mine arbejdsopgaver var pladsarbejde, hvor ansvars så i 2007 til 2008 havde jeg så et arbejde ved kommunen.
Næstved. Næstved Kommune. Park og anlæg. Og jeg havde vedligeholdt opgaven. Græsarealer. Og så videre, og så videre. Jeg kunne så blive ved, indtil vi når herned. Vi fortsætter igen her med vores CV. Vi vil nu have ført noget uddannelse på. Og jeg markerer det lige. Holder multitasten nede. Trækker den hen og går op og siger fed skrift. Det kan vi faktisk også gøre på den her del her. Sådan, så det giver lidt bedre overblik. Og det selv, når vi printer det ud, så kan man se forskellen. Vi vender tilbage til vores uddannelse. Vi skriver her igen. Vi kunne have sat det ind i en tabel som før. Men i 1998, jeg vil lige have fed skrift af det, 1998, der tog jeg et grundforløb. Jord til bord. Det var ved Zelandia i Næstved. Jeg havde så en lille pause der, fordi fra 1994 til 1997, der havde jeg en og det var også ved Zelandia. Under sådan en uddannelsesforløb, der fik jeg også nogle IT-kendskaber, så det er også vigtigt at få det med. Og det jeg kan, det jeg vil jeg betragte som tekstbehandling på brugerniveau. Og brug internet. I sprogkundskaber. Og vil jeg sige dansk. Hvor jeg tabulatoren også 2 gange her. Tale.
jeg kalde det i fed skrift der. En tale. Skriv, læse. Jeg laver lige sådan en bindestreg. Sådan. Jeg kunne påføre lidt af mine personlige egenskaber. Hvad for nogle jeg har på det område der. Det kunne være sådan noget som en høj stresstærskel, vil jeg sige. Jeg er ansvarlig, selvstændig, ærlig, omhyggelig, stabil. Og det kunne jeg skrive lidt om her. Men noget, jeg synes, der i hvert fald er vigtigt, så er det, at jeg får lidt af min fritid med mig. Og så man kan se, hvilken person, som jeg også er. Det var lige, hvad jeg ville vælge at skrive om det her. Sådan. Det er en lille kort CV. Det fylder ikke en side, men det giver et hurtigt overblik over, hvem jeg egentlig er, når jeg nu skal ud og søge nogle job og medsende det her, sådan, eventuelt på et e-mail. Man kan hele tiden bygge ud på sådan en CV. I det, som jeg sagde før, kan man skrive om sine personlige egenskaber. Man kan skrive noget om sine tillidsposter, hvis man har haft sådan nogle i det. Man kan fortsætte med at lave placeholder heroppe, for eksempel at sætte et billede på af sig selv, hvis man vil det i det. Og der er hele tiden noget. Har man taget nogle kurser, så vil jeg sætte det ind under IT-kendskaber. Hertil kan man godt have IT og kursus, hvis man nu har fået kursus i det. Så det var egentlig det.